Mit navn er Palle Larsen, og jeg er direktør i Danish Center of Systematic Review af JBI Center of Excellence. Jeg vil i denne video introducere Joanna Briggs Institutes model af evidensbaseret healthcare. At det leverer relevante oplysninger til de sundhedspolitiske beslutningstagere og sundhedsprofessionelle er afgørende for forbedringer og resultater i sundhedsvæsenet. Instituttets vision er at se en verden, hvor den bedst tilgængelige evidens bruges til at oplyse politikere og praktikere med det mål generelt at forbedre sundheden i samfundet. For at virkeliggøre JBI's mission understøtter JBI arbejdet med at syntetisere, overføre og gennemføre den bedst tilgængelige evidens. Det gøres for at sikre, at det er muligt, hensigtsmæssigt, meningsfuldt og effektivt at anvende den evidensbaserede viden, såvel i sundhedspolitisk som i praktiske sammenhænge. JBI definerer evidensbaseret praksis som beslutningstagning, der ansøger gennemførlighed, hensigtsmæssighed, meningsfuldhed og effektivitet som fundamentale elementer i den sundhedsfaglige praksis. Den bedst tilgængelige evidens, den sammenhæng, hvori pleje ydes, den enkelte patient og den sundhedsprofessionelles vurdering og ekspertise understøtter denne proces. Evidensbaseret praksis fjerner ikke behovet for ræsonnement og refleksion hos klinikeren. Tværtimod kræver klinikeren forbedrede kliniske ræsonnementer, når der træffes beslutninger om evidens og eller anbefalinger, der skal følges i behandlingen af den enkelte patient. Når der tages kliniske beslutninger, er den sundhedsprofessionelle optaget af, om deres tilgang er gennemførlig, passende, meningsfuld og effektiv. I JBI-regi henvises der til disse 4 overvejelser i beslutningsprocessen, og dette benævnes FAME-skalaen. Feasibility. Feasibility er i hvilket omfang en aktivitet er praktisk gennemførlig. Klinisk gennemførlighed handler om, hvorvidt en aktivitet eller et indgreb er fysisk, kulturelt, økonomisk, praktisk eller muligt i en given kontekst. A refererer til appropriateness, eller det, der er passende. Passende refererer til, i hvilket omfang en intervention eller aktivitet passer med eller er hensigtsmæssig i en given situation. Klinisk hensigtsmæssighed handler om, hvordan en aktivitet eller en handling vedrører den sammenhæng, hvori plejen udføres. M står for meningsfuldhed. Det henviser til den betydning, som patienter på baggrund af tidligere erfaringer kan forbinde med en given intervention eller handling. Meningsfuldhed vedrører de personlige erfaringer, meninger, værdier, tanker, overbevisninger og fortolkninger hos patienter eller klienter. Meningsfuldhed kan give et fingerpeg om, hvorvidt patienter overvejende har positive eller negative oplevelser af praksis, og om de vil blive accepteret. E refererer til effectiveness. Effektivitet er i hvilket omfang en intervention, når de anvendes korrekt, opnår den tilsigtede virkning. Klinisk effektivitet handler om forholdet mellem en intervention og enten det kliniske eller det sundhedsmæssige resultat. JBI-modellen, der omhandler evidence-based praksis i sundhedsvæsenet, blev oprindeligt udviklet i 2005, men er blevet opdateret i 2016. Den indre cirkel repræsenterer stenen af viden, mens de indre, lagkagestykker, giver instituttets begrebliggørelse af de enkelte trin i processen for at opnå en evidensbaseret tilgang til den kliniske beslutningsproces. De ydre lagkagestykker operationaliserer de enkelte dele af modellen og formulerer, hvorledes disse kan anvendes. Pilene viser, at processerne kan være tovejs. Lad os nu gå gennem modellen stykke for stykke. Den inderste cirkel repræsenterer evidensbaseret praksis. JBI-modellen begrebsliggør evidensbaseret praksis som beslutningstagning, hvor FAME er med til at vurdere, hvorvidt interventionen er gennemførlig, passende, meningsfuld og effektiv i praksis. Den bedst tilgængelige evidens, den sammenhæng, hvori pleje og behandling ydes, den enkelte patients præferencer og den professionelles vurdering og ekspertise er styrende i denne proces. Evidensbaseret praksis er kernen i alt, hvad der arbejdes med i JBI og er fundamentet i modellen. JBI finder, at evidensbaseret praksis bør være drevet af de behov, der ses som nødvendige i den globale eller i en dansk kontekst, den overordnede sundhed. Opnåelsen af overordnet forbedret sundhed ses som både måle og endepunkte og som drivkraften i en evidensbaseret praksis. Dette kan iværksættes via 3 elementer: vurdering af bæredygtighed, engagement og samarbejde, samt behov for, hvilken viden der eksisterer. Først ser vi på vurdering af bæredygtighed.
Vurderingen af bæredygtigheden medfører ofte implementeringen af evidens i en forandring i praksis. Grundet mangel på ressourcer og den evigt skiftende karakter af sundhedsydelser, ses det desværre ofte, at disse ændringer kun er midlertidige. DBI finder, at for at kunne tale om en virkelig forbedring, skal enhver positiv forandring være permanent. Efterfølgende ser vi på engagement og samarbejde. Engagement og samarbejde på alle niveauer er bydende nødvendigt for at kunne løse de væsentlige spørgsmål, vi står i, når der ydes evidensbaseret pleje og behandling. Og endelig ser vi på behov for viden. Behov for viden handler om indsamling af viden om, hvad der er brug for, hvilke ressourcer der er til rådighed, og hvad der begrænser deres valg. Det er nemlig helt afgørende for en evidensbaseret tilgang i udførelsen af pleje og behandling. I skabelsen af evidens indgår diskurs eller fortælling, erfaring og forskning som helt legitime midler til at skabe viden. Her anerkendes resultaterne af veldesignede undersøgelser, funderet i enhver metodologisk position, anekdoter eller personlig mening og ekspertise, der alle anses for gyldige metoder til at skabe evidens med det formål at understøtte eller underbygge såvel politik som praksis. Der er i modellen 3 elementer, der øver indflydelse herpå, og det er forskning, erfaring, oplevelse og diskurs eller fortælling. I relation til forskning findes, at evidensen hovedsageligt skabes af kvanti- og kvalitativ forskning, der er gennemført systematisk for at besvare et forskningsspørgsmål. Videre finder vi, at evidensen ligeledes kan komme fra erfaring, herunder ekspertise og patienternes præferencer, værdier. Og endelig kan evidensen identificeres i en diskurs. Diskurs, som er et bredt begreb, der inkorporerer forskellige typer af kommunikation eller debat, herunder tekst og holdning til et emne. Den næste del af cirklen er evidenssyntese eller sammenfatning af evidensbaseret viden. Det er en evaluering, analyse og sammenstilling af de forskningsresultater, der findes om et bestemt emne, der kan understøtte beslutningsprocessen i sundhedsvæsenet. De 3 vigtigste komponenter i denne del er systematisk review, evidensresumé og kliniske retningslinjer. Systematisk review. Kernen i evidenssyntesen er systematisk review af litteraturen om en bestemt tilstand, intervention eller et spørgsmål. Det systematiske review er hovedsageligt en analyse af alt tilgængelig litteratur, altså evidens, og en vurdering af effektiviteten eller en handling, der involverer en række komplekse trin. Evidensresumé. De knap så omfattende evidensresuméer eller rapid reviews er også dukket op som en strømlinet tilgang til at foretage evidenssynteser. Og endelig findes der jo de kliniske retningslinjer, hvor troværdige kliniske retningslinjer omhandler anvendelsen af en stringent metode, en klar rapportering af et evidensbaseret anbefalinger byggende på viden fra systematiske review. Udarbejdelsesprocessen er en gennemsigtig proces, hvor der har været foretaget en omfattende ekstern bedømmelse af den kliniske retningslinje ud fra nogle validerede vurderingsredskaber, som eksempelvis Agree2. Den næste bid af kagen er knowledge transition eller overførsel af viden. Grundlæggende for processen med evidensbaseret beslutningstagning er muligheden for at få adgang til at syntetisere et forskningsbaseret evidens. Overførslen af viden er en aktiv proces, hvor adgangen til og optagelsen af evidensen i enkeltes praksis er af afgørende betydning. Det er et kausalt fænomen bestående af faktorer, der faciliterer, letter og støtter implementeringen af evidens. Det er derfor mere end blot en enkelt interaktion. Processen med overførsel af viden skal derfor indeholde aktiv formidling, systemintegration og uddannelse. Aktiv formidling involverer aktive metoder til at sprede information, e-mail, sociale medier osv. Materialer, der er med til at fremme motivation, forståelse af det, der formidles, og som eksempelvis den sundhedsprofessionelle, der udøver klinisk lederskab. Passiv formidling er naturligvis stadig vigtig og skal ikke underkendes. Anvendelsen af databaser og systemintegration. Integration af evidens i datasystemer er afgørende for evidensbaseret praksis. Dette ses relateret til anvendelsen af evidensbaseret viden i diverse systemer, der understøtter den kliniske beslutning. Uddannelse. Alle former for undervisning er naturligvis af stor betydning, uanset formidlingsformen, og den er en helt vital komponent i knowledge transition. Da formålet med den evidensbaserede praksis er at opnå optimale behandlingsresultater, synes det indlysende, at gennemførelsen af bedste evidens i praksis vil være nøglen til succes.
Implementeringen af evidens er målrettet og giver mulighed for anvendelse af specifikke aktiviteter, der skal engagere nøglepersoner med forskningsbaseret evidens til at understøtte beslutningsprocessen og generere vedvarende forbedring i kvaliteten af de leverede sundhedsydelser. Komponenterne i implementering af evidens indeholder en kontekstanalyse, facilitering af ændringer i praksis og evaluering af såvel proces som resultat. Kontekstanalyse. Enhver implementeringsstrategi bør nøje overveje og analysere sammenhæng og sted for gennemførelsen, herunder en overvejelse af, hvor klar organisationen er til, at der sker en forandring eller en implementering. Så er der guidning. Det er ændringer eller implementeringsprojekter, de kræver en facilitator, der leder ændringerne. I en engageret proces i samarbejde med alle de interessenter, der er med. Så er der evaluering. For at bestemme effekten af forandringer og informere fremtidige aktiviteter, bør indsamles data om processer og resultater. De overordnede principper i denne model er jo kultur, kapacitet, kommunikation og samarbejde. På den måde er spørgsmål vedrørende interesseinvolvering, lokalisering af viden, lydhørhed over for lokale krav, viden, bæredygtighed, inkluderet i og anerkendt som nogle væsentlige elementer i arbejdet med evidens. Kompleksiteten og uforlignelige sundhedsfaglige miljøer betyder, at der ikke er nogen generelt enkelt lineær tilgang, der kan virke hver gang, der skal foretages en ændringsproces i praksis. Men den her model er tænkt til at tjene som en nyttig guide til at informere og understøtte såvel teori som praksis i bestræbelserne på at arbejde evidensbaseret.